Chris, tillykke med det grønne bælte i salgspsykologi og resultatskabende salgspower. Ja, tak. Hvordan har det været at være igennem det her forløb på selvledelse og på salgspsykologi? Det har været utroligt spændende. Der har været rigtig meget læring. Der er mange ting, som jeg er blevet præsenteret for. Både sådan noget nyt, jeg er blevet præsenteret for, og der er også noget gammelt, jeg er blevet præsenteret for. Men igennem de her øvelser, der har været, har det sådan tvunget mig lidt til at skabe noget mere refleksion, noget selvindsigt. Og det har gjort, at jeg føler i hvert fald, at jeg står her på den anden side med diplomet i hånden, og blevet en markant bedre udgave af mig selv. Både sådan menneskemæssigt, min selvindsigt er blevet lidt anderledes. Rent salgsmæssigt, så er der også sket rigtig meget. Det har været et godt forløb. Så hvad har været noget af det vigtigste, du har taget med dig? Altså, en ting er jo de her værktøjer, vi er blevet præsenteret for. Der har været nogle super gode værktøjer, og det er jo også, som der bliver nævnt i noget materiale, det er jo nogle gamle, gennemtestede modeller, som ligesom har bevist sit værd. Men noget af det, som jeg sådan særligt tager med mig, det er de her refleksionsøvelser, der har været, hvor det at lytte og lære har været sådan det ene ben i forløbet, men hele den her selvreflektion og hjælp til at arbejde og reflektere lidt mere over ting, har gjort en stor forskel for mig. Fordi det ikke bare har været envejskommunikation, hvor jeg har fået noget at vide, og så har jeg kunnet sidde og gruble lidt over det, men virkelig fået lov til at arbejde med det. Så det er noget særligt, jeg tager med mig. Og nu består den her rejse også af en del mentale værktøjer. Så hvad tager du med dig af mentale værktøjer? Jamen noget af det, som vi blandt andet har trænet, det er sådan nogle vejrtrækningsøvelser, som hjælper med at give lidt mental klarhed. Og jeg tror egentlig, de kommer til udtryk på meget forskellige måder, alt efter hvem der arbejder med de her øvelser. Noget af det, som jeg selv er blevet præsenteret for, det er sådan en vejrtrækningsøvelse, som handler sådan virkelig om at komme i dybden med sin vejrtrækning. Og det kan jeg mærke, sådan, hvis jeg skal op og performe eller præstere. Nu har jeg været til en graduering hos dig og en sensor. Jamen så har vejrtrækningsøvelsen hjulpet mig lidt med lige at få sådan, skærpet min mentale klarhed og lige få lidt ro på sindet. Og det, du har lært, hvad tænker du, hvordan vil du bruge det sådan rent praktisk fremadrettet? Nogle af tingene, som jeg er blevet præsenteret for, er noget, som jeg kan bruge for mig selv. Det er jo blandt andet de her mentale værktøjer. Vi er også blevet præsenteret for noget meditation, som er sådan meget indad til mig. Jeg har også fået en masse gode sådan værktøjer med, som jeg kan arbejde aktivt med ud i min hverdag. Så jeg tænker, at ja. Cool. Tak for det. Og endnu en gang, tillykke med det. Og tak for det. Tak. Tak.